14 spillere er på plads inde i det lille felt der lige omkring første stolpe. Her kommer så Hovedstøds mulighed til Stankov. Skuldersson. Og så helt over i det bedste område her, og så har vi scoring 1-0 til OB. Mustafa Abdelau er på plads derinde og sender bolden i kassen. Men var det flot selv lagt ind, både af Emil Larsen og sandelig også af Esben Rude, der er en honest player, som han er, Mads Toppel. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Det der, det er også godt lagt op. Abdelau, så står det 2-0 til OB her. 25 minutter er der spillet. Det er også perfekt, det timing i Abdelaus løb. Er på linje med Viborg-forsvaret, ikke offside, og det der, det er perfekt udført. Og der har vi altså set ham være. Og så gælder det Parma mod Napoli i aften. En meget spændende italiensk kamp her på kanalen. Og så skal vi jo lige se, hvad Viborg får ud af det her. Oj! Det er et godt forsøg af Wilton, som var på spil her. Den bliver lige løftet op til Dalgaard der. Oj, ja! Det er da en fremragende detalje her fra Viborg. Så er det Wilson op der til Dalgaard. Dalgaard er stedet. Dalgaard afslutter, og han bringer Viborg tilbage i kampen her. Reducerer til 1-2 her et par minutter før pausefløjtet. Ser Mads Toppel ikke super ud, men vi ved bare, hvor giftig han er derinde, Dalgaard, når han får de muligheder. Men det gav altså en effekt, så Viborg scorede. Og det her har de sandelig scoret en gang til. Stankov er det, som kommer op og hætter bolden i kassen. Og så har Viborg altså fået udlignet, efter de var nede med 2. Så har målet først. Får lov at komme hele vejen igennem i det lille felt. Mads Toppel kan ikke komme ud. Godt slået. Hjørnespark af Christoffer Poulsen. Så ryger han frispark ud. Er der her, og så Nicolas Godfredsen får gul kort nummer 2 for den der forseelse. Viborg er altså reduceret til 10 mand. Og det der er der som sådan ikke noget i vejen med. Det vil jo ske i løbet af en kamp, men nu har det altså en alvorlig konsekvens for Viborg-mandskabet, fordi han havde gul kort i forvejen. Det der, det er meget godt til at lagt videre, så kan det være Baskim Kadri, han skal score her. Kadri alene med Peskovic. Oj, han bliver reddet ind på stregen der. Han er stor ros for, det der er lige så meget værd som at score et mål. God afslutning af Baskim. Abdelau. Det er da så meget godt drejet ind mod Skovbo. Skovbo! Oj! Kanonredning derinde af Peskovic. Så er det slut på NRG Viborg Arena. Det ender altså uafgjort 2-2 her. Abdelau dobbelt målscorer for hjemmeholdet, eller for gæsterne, og så var det Thomas Dalgaard og Stankov, som nettede for Viborg.